Jamen jeg tror, at i Danmark og i Vesten, så er det sådan, at det at blive skilt, det er blevet meget mere legitimt, end det er i andre kulturer, og også som det har været tidligere. Så det er helt i orden. Det er meget almindeligt jo også. Og fordi det er sådan, så er det måske også forholdsvis let at tage det skridt og forlade sin ægtefælle. Sådan familier som asiatiske og sydeuropæiske familier og sådan noget, vi har sådan en meget anderledes kultur i forhold til danske familier og så videre. Og det gør, at det er også med hensyn til vores religioner og sådan noget. I de asiatiske familier, for eksempel i Indien og sådan noget, der er man sådan meget tæt bundet til hinanden, til sin familie. Altså dem, man har som de nærmeste relationer og sådan noget, dem skal man være tæt knyttet til. Det er bare sådan, det hører med til vores kultur og religion generelt, så det er sådan lidt anderledes for den danske kultur, ikke? Jeg tror ikke nødvendigvis, der er flere danske familier, der går i oplysning. Jeg tror måske, det er mere yngre par, som bliver skilt. Og jeg tror også, det har noget at gøre med, om man bor i land, altså i vildlandet, eller om man bor i byerne. Jeg tror, man har en tradition for i landet, eller på landet, og at holde mere sammen end måske i bysamfund. Familien kan jo være spredt i hele landet, og vi har jo ikke tradition for at bo sammen i hele familien. Så jeg tror, man tænker måske mere yngre i dag på sig selv, end man gjorde tidligere. Og det kan være grund til, at man vælger sig selv, og så bliver skilt, fordi man vil noget andet, end det måske familien vil. I 50'erne, der var der de danske familier, der gik konen hjemme og passede børn og hus. Men i 60'erne, slut 50'erne og start 60'erne, der blev der mangel på arbejdskraft i Danmark. Og industrivirksomhederne voksede hurtigt, så man havde brug for noget mere arbejdskraft. Og så blev man nærmest opfordret med konerne til at komme ud og arbejde. Jeg tror, at i Indien og også en del andre kulturer rundt om i verden, der har ægteskabet og familien en helt anden status, end det har i Danmark og i Vesten. Måske har det været lidt mere på samme måde i den vestlige verden tilbage i historien. Men der, hvor vi er i dag, der har man jo faktisk helt tilbage fra det, man kalder 68-oprør, sådan gjort lidt oprør imod nogle af de der traditionelle værdier, familieværdier. Og det tror jeg er noget af det, der giver den store forskel også imellem de her statistikker for skilsmisse i forskellige lande. Som jeg sagde før, som sagt, så har man i Indien især vores egen kultur og sådan noget. Og det er sådan, hvor man, altså sådan noget som ægteskab og sådan noget, det lægger man meget vægt på, fordi at man siger, at den man bliver sådan gift med en gang, den skal man altid holde sammen med resten af sit liv. De to, altså de sådan, man kan jo sige sådan made for each other, ikke? De to mennesker, de skal bare leve sammen resten af sit liv. Og det er så lidt anderledes i danske familier, der har man ikke sådan en speciel sådan regel inden for ægteskab og sådan noget. Det er bare sådan, okay, de bliver forelsket, de kommer sammen, og så er der rigtig mange, der også bliver skilt, fordi de ikke ved, om de kan holde sammen resten af sit liv. Men det har man så i Indien for eksempel, hvor man, selvom man har nogle problemer hen ad vejen og sådan noget, så bliver man ikke skilt. Det er ikke bare det, der er udvejen, men udvejen er, at man skal sådan løse problemet igen sammen. Jeg tror, at i Indien, der arbejder man og bor man i fællesskaber mere, end man gør i Danmark. Og derfor er det ligesom fællesskabet, det går ud over, hvis familien bliver splittet. Så man bliver sammen for familiens skyld. Til forskel fra i Danmark, hvor man lever meget for sig selv, og hvor det så er den lille familie, det går ud over, farmor og eventuelle børn. Så det er igen noget mere at tænke på familien, eller at tænke på sig selv,
sikkert giver den store forskel. Jeg tror igen, at det hænger lidt sammen med, at familieværdier i Danmark ikke står helt så stærkt, som de har gjort. Folk har fået nogle andre værdier ind i deres liv, som de satser på. Måske handler det også om, at man ikke føler sig helt så forpligtet. Der er sådan en samfundsanalytiker, der har sagt, at vi har bevæget os fra det, man kalder en pligtkultur til en rettighedskultur. Så man føler sig måske ikke forpligtet over for de ældre i ens familie, men den måde, vi tænker på i Danmark i dag, det er, at jeg skal leve mit liv, som jeg vil, og det har jeg ret til. Der er ingen, der kan sådan fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Jeg føler mig ikke forpligtet i forhold til andre end mig selv. Ja, altså i de asiatiske og sydeuropæiske familier, der er det sådan meget, at man skal have stor respekt for de ældre, fordi det er dem, der har sådan, hvad kan man sige, hjulpet en med sin opvækst igennem sit liv og sådan noget. Det er dem, der har lært en reglerne inden for sin kultur, sin religion og bare sådan generelt familiekulturen. Så derfor har man altid haft sådan stor respekt for de ældre. Altså det er også helt tilbage til gamle tid. Der har man dem, man skulle have mest respekt for. Det er ikke engang sine egne forældre på nogen måde. Det er faktisk de ældre, altså sine forældres forældre, bedsteforældre. Sådan, ikke? Så hvis det er sammenlignet med de danske familier, altså den danske kultur og sådan noget, der har de ikke så meget den samme respekt for de ældre. Det er bare sådan, ja, altså de bliver sendt på plejehjem, når de bliver ældre, fordi de ikke gider at passe på dem længere, fordi de føler, at de er blevet for gamle, og de kan ikke passe sig selv, derfor sender vi på plejehjem. Sådan. Det gør man ikke i Indien blandt andet og andre asiatiske lande, fordi der føler man, det er dem, man skal passe på, indtil de så ikke lever mere. Ikke? Hvis man snakker om at passe gamle, så tror jeg, at vi passer lige så meget gamle her i Danmark. Jeg tror måske bare ikke, at man har dem boende hjemme. Men det billede ændrer sig over os hele tiden, for vi kan se, at der kommer flere og flere fra alle mulige kulturer ind i plejehjemmet. Jeg arbejder selv på et plejehjem, biblioteket, og jeg kan se, at der kommer en lindstrøm. Så den kultur, der har været rundt om i andre lande, og været, at man havde ældre boende i familien, det tror jeg er i opløsning. Så jeg tror, det kommer til at gælde inden for en årrække fuldstændigt det samme i alle kulturer og i alle nationaliteter. I Danmark har vi fået plejehjem, det har vi haft i mange årtier. Og det er ligesom en del af vores kultur. Og det er nok årsagen til, at vi ikke er så sammenbundet med vores forfædre, eller hvad skal man sige, vores forældre. Men jeg synes stadig, at vi passer på vores ældre. Vi er flinke til at besøge dem, og vi tager dem med i byen og sådan nogle ting. Så jeg synes, det går godt på den måde. Der. Ja, det er jo ikke så let at sige, hvad der lige kommer til at ske i fremtiden. Så det kan jeg jo ikke svare 100% på, men jeg tror måske, at sådan nogle her ting har det med at bevæge sig lidt i bølger, at det går lidt op og ned. Det har vi også set sådan igennem de sidste år i sådan lidt mindre målestok, at så er det pludselig meget moderne at gifte sig, så er det ikke særlig moderne og sådan nogle ting. Det går sådan lidt op og ned. Og derfor kunne jeg måske godt forestille mig, hvis jeg sådan skal gætte, at man kunne om nogle år se folk vende lidt mere tilbage til nogle af de traditionelle værdier, familieværdier. Også fordi der ligger en eller anden tryghed i det, som vi måske sådan går rundt og savner i det her meget, meget frie samfund, vi har. Frihed er jo
godt, men det er også et kæmpe stort ansvar at skulle bære sit eget liv på den måde. Og der kunne jeg godt forestille mig, at flere ville søge ind i nogle mere trygge rammer i årene, der kommer. Familiekulturen den vil blive meget påvirket af andre kulturer, altså fra andre lande og sådan noget. Fordi at, altså jeg tror generelt, altså alle typer kulturer, lige meget om de danske familier, asiatiske familier, eller hvor de kommer fra, så vil jeg tro, at det bliver sådan meget opsplittet mellem sin familie, fordi at det der sammenhold, det vil ikke være der for altid, fordi individet, altså hver evig eneste person i verden, de begynder at tænke mere på sig selv, de vil have mere tid til sig selv, ikke? Og så jeg tror på den måde, så vil de gerne sådan væk fra sin familie, og det hen ad vejen i fremtiden, tror jeg også, at familie, altså den der kernefamilie, man har haft fra flere år siden i gamle dage, hvor man alle sammen skulle stå sammen lige meget, hvor mange man var i familien og sådan noget, så jeg tror, det begynder at blive mere splittet hen ad vejen i fremtiden især. Jeg tror, at alle, der vokser op, vi er jo produkt af vores opvækst, af vores traditioner og af den familie, vi nu kommer fra, hvor vi kommer fra, lige meget hvor vi kommer fra i verden. Men jeg tror, at tendensen er, at alle, og så igen lige meget hvor man er fra, så vil man selv fra, man vil det bedste for sine børn, og man vil det bedste for sin familie. Og jeg tror, vi ensretter os meget, alle mennesker i hele verden, så vi har ikke tid til mere end det, vi har, hvor vi indkommer fra. Vi har den fritid, vi har, og vi arbejder med traditionen, men kommer nok også til nogle gange at arbejde mod traditionen, fordi at vi bare alle sammen skal løbe stærkere på vores arbejde, og vi skal arbejde mere for at tjene penge til simpelthen at overleve. Så jeg tror, at det generelt bliver, at vi bliver meget ens alle sammen i hele verden. Noget, jeg tror, der kommer til at påvirke vores kultur og familie i tiden fremover, det bliver, at vi bliver flere mennesker på kloden. Jeg tror, der bliver knaphed på føde, og vi skal passe på vores miljø. Og så er jeg også bange for, at vi bliver for mange kulturer samlet, måske, eller for mange forskellige kulturer. Måske det kan påvirke og give lidt uro på længere sigt. Men alt kan jo løses, så det løser sig nok også det her.